Vi spiller Den sidste turist i Europa. En koncertforestilling med sange fra omkring 2. verdenskrig. Og vi har fundet en gammel radio, som vi har med på scenen, som afspiller tidens nyheder fra vi bliver besat og lige indtil vi bliver befriet. Det er musik af Kai Normann Andersen for eksempel. Kurt Weill. Edith Piaf. Men også fra de allierede. The Andrew Sisters. Ja. Og Vera Lynn. Det er i dette øjeblik. Tyske tropper har i nat overskredet den danske grænse og har gjort landgang forskellige steder. De tyske tropper, der nu befinder sig her i landet, træder i forbindelse med den danske værnemagt, og det er befolkningens pligt at afholde sig fra enhver modstand over for disse tropper. Jeg er kommet for at møde mit Europa og den gamle verden, som engang var min. Jeg er kommet for at se, om det er sandhed, at den nu kun er en rygende ruin. Jeg var længe borte, alt for længe borte. Fra det fjerne kun jeg hørte brag og skrig. Jeg vil ikke tro, at alt nu er ruiner. Kun en gold arena for den næste krig. Jeg er den sidste turist i Europa. Jeg tyges hverken af guld eller sli. Men jeg må se, jeg må vide om Europa. Overhovedet kan leve efter krigen. Du hast kein Herz, Johnny. Du bist ein Schuft, Johnny. Du gehst jetzt weg, Johnny. Sag mir den Grund. Du Hund! Dis, quand reviendras-tu? Dis, au moins le sais-tu, que tout le temps qui passe ne se rattrape guère. Perdu ne se rattrape plus. Her London, BBC sender til Danmark. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig.
Mange tak. Tak, ja.